Værsgo, Michael Lykkegaard. Jeg er taget herud på en mark for at snakke med Frank Jensen, som er den lykkelige ejer af en ko, som efter sigende skulle kunne synge. Og Frank, fortæl mig, hvordan startede det? Ja, det startede med, at her forleden morgen, jeg skulle ud og give dyrene mad. Og så hører jeg så over i krogen af stalden, hører jeg så en meget, meget dyb stemme, sådan et... Og så går den så i gang med at synge i østen stiger solen op, og så vender jeg mig om, og ved du, hvad så det er? Så er det Rollo, min ko. Det er jo helt fantastisk. Kunne vi eventuelt få den til at synge, så vi andre kunne få en smagsprøve på det? Ja, vi prøver. Rollo, prøv at synge for manden. Det er ligesom, om den ikke rigtig vil. Det er nok lidt generende at komme i fjernsynet. Det er ikke så mange, der er vant til det jo. Nej. Nej. Nå. Så siger jeg tak for snakken. Det var så lidt. Det var en skam, men her var det altså Michael Lykkegaard, direkte fra en ko, som efter sigende kunne synge. Nu siger den det noget! Var det koen, der lige sagde der? Det har jo været tilfældet, ikke mig. Så er det nok, og det er jo heller ikke dig jo. Nej. Så det må have været Rollo. Det må det. Det er utroligt. Ja. Kan vi prøve at høre det igen? Vi kan godt prøve. Men prøv at synge Rollo ned i den der. Prøv at synge ned i den der, Rollo. Kom så, Josten siger ja. Men du skal ikke være... Nå, den vil ikke rigtigt. Nej, den kan godt have lidt lampefeber jo. Ja. Ja, det er at synge offentligt, det er... Nå. Ja. Men tak for snakken. Det er også lidt. Det var altså Michael Lykkegaard, som rapporterede fra en ko. Hold nu, synger den tomme! Må jeg høre? Det er utroligt. Ja, det var det. Det er en sensation. Ja. Det havde bare været et journalistisk gennembrud, hvis jeg kunne se det. Det er en skam. Ja. Den vil ikke. Jamen, den er måske lidt... Den går herude til daglig og alene, og er lidt bange for andre mennesker. Måske jo lige mig, med undtagelse selvfølgelig. Det er ganske utroligt. Ja, Michael, jeg tror bare, vi holder her, ikke? Ja. Okay, men er det ikke utroligt? Jo, du er helt utrolig, Michael. Ved mig står altså en ko, som er så genert, at den ikke vil synge, når nu at jeg kigger på den. Den vil kun synge, når jeg har ryggen til. Det er imponerende. Endelig en nyhedshistorie, der vil noget. Fantastisk, siger Michael Lykkegaard.